Okay, hej og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag der har jeg fået nogle Pokémon-pakker med, som jeg tænkte, I skal åbne sammen. Tre booster-pack. Ja. Intet. Ja. Så har vi to andre booster packs her, som vi også skal åbne. Ja. Og så er det vandet. Åh, jeg kunne lige se det der. Jeg tror, jeg får en hold ud i den her. Man kan lige se det der. Ingen hold. Ja, det var ikke engang en hold. Så find den. Den er også fed. Så den sidste pack her. Den aller sidste pack. Væk med kuglerne. 1, 2, 3, 4. Godt. Hvor er det kigge, der er her på hånden? Holy shit, man. Og en hollow, og en hollow. Men oh my god, kig lige på det her kort her. Kig lige på den. Ej, den er smuk. Ja, det er her lort. Så er det lort af kort her. Jeg skal lige tage et kig på en kig. Så er det fast. Oh my god. Det er den første og bedste der. Har vi. Så vi den er her, så en holo er lidt bedre end en holo. Og så har vi. Ja. Det er en her. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Godt. Det er ikke det en. Okay, jeg tænker, det var det for den her video. Jeg vil bare gerne sige, håber I nød den. Hej, hej, hej.